Altså, sådan sigter eller hvad over? Eller hoppe op eller noget? Så er vi gang i dag. Vi sender alle de der besætter op på bordet. For bare dræber flammekast, du har. Så gør sådan bare, hvis altså vi real, ikke? Så bare lige sætte lidt. Die, motherfucker. Lige stå trykker af. Er det det, der gør sådan, så den siger bluk, bluk, bluk? Nice makeren der. Jeg vil ikke spille med det sjove, når man siger noget. Det var ikke for. Nej, hvor smidt. Hahaha. Det kommer ikke op i. Det er ikke op i. Kan man ikke bare trykke ned, eller skal man trykke ned? Det er billige, der følger med. Det er billige, der følger med. Det er direkte fra fabrikken. Bare lad tid gå. Nå. Det er selv fiskehatten over. Man skal bare lige fiskeskoene af gården, så. Hvorfor? Den står bare hejler. Nu spiller bare grokker igen. Hvem går op i bunkeren derovre? Så gør alle dem, der stod langt. Ja, vi ser bare. Jeg står bare ramt. Filmer lige med alle sammen. Ja, og så har vi nu op Du får kæm. Har du tændt det, eller hvad? Ja, ja. Så er det rigtigt. Det sker meget godt for en halv kroner shotgun, ikke? Har du købt for nye? Ja, 1.500 kroner. Så er du bare kædet dig med kædet. Hvad siger du, Vigga? Jeg løber op ad dysten der, så skal vi bare gå amok. Du løber også til? Yes. Op. Bare over nakke det der forslag, fordi Mark han er fucking hurtig. Ja, jeg prøver at løbe efter ham lidt. Hvad? Løber du ikke op? Ja. Rød bånd her, blad! Rød vand nedenunder, rød vand nedenunder. Kom op. Eller blive nede. Ja, det er noget. Super. Yes. Nej. Den er slet på hovedet. Kig ud hele tiden. Okay, kør en bold over. Jeg hænger ved at få på den vej. Så det er den trappe. Nu. Jeg har langt. Hvad? Er det mig? Nej, bare lige. Kig ned bare. Jeg har video der. Nej, var der sådan Ja, der er det. Og hvis du kan høre nogen nede, så sig det også. Er det vores, der træder det? Der er en nedenunder. Der er en nedenunder. Hvor er en nede i hjørnet med? Nej, nede i... Jeg bliver skudt på igennem det der lortevindue der. Kom nu, der er en, der kommer venstre. Jeg har også en hernede. Okay. En af vores egen. Okay. Har vi en på nedenunder? Hov, der er en i højde derovre. Der er en nede under. Er det røde bånd eller blå bånd nede under? Kom herovre. Jeg har 4 minutter stadig, jeg kigger modsat her.
Har vi en her om bag? Ja. Ja. I got the bone, the small bone here.